Sådan er altid lidt ikke så svært at sove, når man ved, det er sådan en stor dag i dag, hvor vi, min mor selvfølgelig har fået dagens statsbord. Det er en stor ting. Så skal vi alle sammen til ceremonien klokken 2. Det betyder rigtig meget i vores familie nu, hvor vi har kæmpet siden 2017 om at få det her pas. Jo, så har jeg jo selvfølgelig også fødselsdag i morgen, jo, så det er en ekstra lille fødselsdagsgave, kan man sige. Jo. En stor en af slagsen. Ja, så er det vildt. Er I okay? Ja. Skal det så? Frisk? Godt at se dig til træning i dag. Det er jo klart, når man har en stor drøm om at blive dansk statsborger. Man føler sig dansk, man er født og opvokset i landet. Man ser ens kammerater sig afsted med landsholdet. Så er der selvfølgelig noget, som let kan snige sig ind under huden på en. Ja. Giv en stor hånd til Mohammed Darawi! Det er lidt noget andet, når man ikke går i skole. Det med at kunne repræsentere danske landshold, det betyder sindssygt meget for ham. Han er på vej. De udfylder en drøm. Her. Yngre og mere frisk end mig, så hvis vi kunne gøre det bedre end mig. Når du er over 18, så kan du ikke være med som biperson på en af dine forældres ansøgning. Så skal jeg jo selv gennemgå testen og vente i længere tid. Så er det ikke ulovligt længere, ikke? Kan du kalde dig selv dansker? Det er dejligt, ikke? Ja, altid. Altid kan du. Hvorfor griner du? Er du dansker? Om et par timer, så er vi alle sammen. Det er perfekt. Der var ikke alt det her protokol, der vi fik i sin tid. Det var 10 år siden, jeg fik statsborgerskab. Der var ikke alt det her ceremoni, og det var bare lige på. Lidt mere simpelt, ikke? Lovene blev ændret i tiden. Jeg føler mig selvfølgelig også dansk, selvom jeg ikke havde passet, så nu er det bare sådan stemplet ind, at man har passet. Jeg har en veninde, der også står og skal til at have det dansk pas snart. Og så er hun så heldig at få et færdselsbøde her i forgårs. Og når du får et bøde på 3.000 og over, så skal du vente 4,5 år igen, før du kan søge. Og så skal du starte forfra. Så nu skal hun vente 4,5 år. Ej. Det er vanvittigt. Det har Rivard Hassan også. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Ja. Rivard Hassan, han er også. Ja, det har vi hørt. Han har bestået testen 3 gange. 4 år. Det er lang tid. Ja. Så efter 4 år, når du synes, det tager 2 år igen. Ja, så tager det yderligere 2 år, så er det 6,5 år. Hvor de strenge, altså. De er meget strenge. Min mor kom selv til Danmark i 2001 for at blive. Så det er ikke fordi, vi er lige kommet ind-agtigt. Den er jo kommet her for at blive her, jo. Hun kunne jo selv lige lande, jo. Ellers har hun ikke bedre her i så mange år. Jo. Det er jo selvfølgelig er der regler for, hvad man skal, før man kan få det, og det må man jo bare acceptere. Der er jo også andre folk, der søger om det. Jo. Vi tænkte ikke så meget over det, da jeg også var lille. Jo. Det var først sådan, da jeg skiftede til FCK. Det var ikke så meget sådan nu 14, tænkte jeg ikke så meget over. Det var mere sådan, da vi var til de der samlinger, hvor man ikke havde passet rigtigt, så... Så jeg vidste jo ikke dengang, hvor lang tid det ville tage og sådan noget der. Jeg troede bare, at landsholdet kunne fikse noget, jo. Men det er det jo selvfølgelig ikke. Jo. Der er selvfølgelig regler for, hvad man skal indgå og hvilke tester man skal have og sådan noget. Det skete også for min fætter, min personlige træner. Han havde præcis det samme problem også. Hvad sker der, dansker? Altid var en dansker. Hvad sker der, dansker? Altid var en dansker. Altid var en dansker. Det har du ikke, jo. Jo, ja, mand. Det har du da ikke. Jeg er født her, mand. Nej, ja, det kan godt være, mand. Du er illegal. Jeg er ikke noget illegal, bro, men jeg er en lojal dansker. Velkommen til. Jo, tak. Hej. Wow. Hej. Velkommen. Jeg velkommen til. Hej. Jeg tænkte, vi lige kunne sige til jer og Mohammed, hvor blev du af, hvad det er, der kommer til at ske. Skal vi gøre det? God idé. Ja. Og det er faktisk godt, I kom i lidt kort tid. Der er Mohammed sidder her. Mm-hmm. Og så kommer dem fra København til at sidde her. Ja. Og så kommer borgmestrene og holder en tale. Yes. Jeg vidste, at du var sådan, så stort, at der var så mange.
der ville komme og se hende. Og til TV2 og sådan noget. Hey champ! What's up? Hvad så? Er du klar? Selvfølgelig. Er du spændt? Selvfølgelig er det. Er du nervøs nu? Nej. Skal nok gå. Jeg er her. Jeg er rolig. Ingen problemer. Nå, men så skal jeg lige flytte. Vi holder i Ferrari'en dernede. Nå. Så vi skulle nu lige... Jeg skulle ikke råd til også at betale en bøde, hvis det er... Ja, så er alle dukket op, og klokken har passeret de 14, så jeg vil foreslå, at vi starter ceremonien. Rigtig hjertelig velkommen til denne grundlovsceremoni her i Hvidovre Kommune, og velkommen her i vores byrådssal. Vi har nemlig både i Hvidovre og i København fået en dispensation fra Udlænding- og Integrationsministeriet til at afholde grundlovsceremoni allerede i dag. Det har vi videre, fordi du, Isata Darami, har en søn, Mohammed Darami, som fylder 18 år i morgen den 7. januar. Isata Darami, du bor her i Hvidovre Kommune, og i dag skal vi markere, at du bliver dansk statsborger. Du har inden vi startede ceremonien fået udfyldt den blanket, som du har fået af Udlændinge- og Integrationsministeriet. Og om lidt skal vi to give hinanden et håndtryk, der markerer, at du bliver dansk statsborger. Så, Isata, vil du komme her op til mig? Du skal skrive din ord der. Og så er det håndtrykket. Er det sådan der? Man har helt lyst til at give den knus også, ikke? Det er med stor glæde, at jeg nu vil ønske dig tillykke med det danske statsborgerskab, Isata. Tak. Nu er vi faktisk færdige med den officielle del af grundlovsceremonien, og jeg vil så også gerne sige et par ord til dig, Mohammed. Så går du hen ved siden af Mohammed igen. Jeg er som borgmester i Hvidovre Kommune glad for, at du, Mohammed, nu også får mulighed for at blive dansk statsborger. Jeg ved, du er født og opholdt i Hvidovre, og det var her, at du fandt glæden ved at spille fodbold. Jeg har lige netop talt om, at det var i HIF, du startede, og at jeg, da du var til skolefodbold, var med ude og se spille en kamp, og I vandt den måske også. Var det sådan, det var? Selvfølgelig gjorde I det. Så vi har faktisk mødtes før, jeg huskede det ikke. Du spiller nu i FCK, og har på kort tid markeret dig som en profil i Superligaen. Og i dag er du en spiller, som Fodbold Danmark har store forventninger til. Som de fleste andre fodboldspillere, drømmer du om at spille på landsholdet. Og jeg ved fra fodboldeksperterne, at det formentlig kun er et spørgsmål om tid, før du kan trække ned i den rød-hvide landsholdstrøje og tørne ud for Danmark. Efter i dag kan landstræner i hvert fald roligt kigge i din retning, når de skal udtage deres trup. Og når du forhåbentlig en dag får debut på danske landshold, så vil vi her i Hvidovre glæde os over, at du er en af vores lokale helte, som samtidig er en rollemodel for børn og unge i Hvidovre Kommune. Tillykke med. Tak. Må jeg spørge dig, hvad betyder det for dig at være dansk statsborger? Ja, det betyder rigtig meget for mig. Det er en stor ting selvfølgelig, og det betyder også meget for mit fodbold, der nu er kommet der, hvor jeg kommer til. Du må lige vente, fordi der er lige en rigtig ting mere, der lige skal ske. Ja. Nå, er det? Flemming har et par ord, han gerne vil sige, så hej. Ja, hej. Tillykke. Tak. Var det blue? Tak. Var det fodbold? Åh, tak. Tak. Tusind tak. Så skal du vinde. Op til. Der har vi en... tusind tak. En flot. Til 18 i hvert fald. Og vi forhåndsudtager Mo til landskampen i marts for Danmark. Tusind tak. Ah.
fald. Mohammed, hvad tænkte du først og fremmest, at du fandt ud af, at du kunne lade sig gøre det her med, og nu er du inde i din 18-års fødselsdag? Nej, der bliver jeg rigtig glad. Du er født og opvokset videre, og alle dine kammerater er danskere, og du taler dansk. Vi har ventet længe, og jeg er glad for denne overståede idé. Hvordan er det så bare helt generelt at få det danske statsborgerskab? Nej, det føles rigtig godt, og så er ikke så meget stress. Du er jo 100% præcis, dansk. Præcis. Ja, du har en anden udfordring, men... Ja, nu hvor vi allerede bor i landet, og vi er meget glade for at være her, så det er jo fedt at få det. Det er en stor ting, som jeg aldrig tror, eller jeg ved, en etnisk dansker aldrig kommer til at opleve. Også den dag i dag, når jeg kigger på min pas, bliver jeg glad, for at være helt ærlig. Det gør jeg, fordi jeg ved, at jeg har en vis frihed på en eller anden måde, som jeg ikke vil have, hvis jeg ikke havde det. Så det betyder bare rigtig meget for mig. Og familien selvfølgelig. Og familien. Ja. Det er godt. Tillykke med det. Tusind tak. Sammen med mig, der er. Nå, nu er de. Jeg var næste, jeg skal gøre. Jeg var rigtig glad for, fordi alle Mohammeds drøm, den er opfyldt. Han drømmer om at komme på FCK-hold, og han drømmer om at komme på landshold, så og pas og det hele. Så det er en stor idé, jeg vil aldrig glemme. Det er givet lyd for mig. Jeg kan aldrig gå på landsholdet. Sådan. Det er meget smart. Det kom jo som et chok, at jeg er med her i marts måned til Eliterunden. Det er også bare fedt at se, at der stod mit navn på, og så står det nummer 11, og det er nok en af de største øjeblikke, må jeg sige. Altså i dag, der giver jeg ham sådan en brunch, så jeg har lavet lidt af hvert. Jeg har lavet nogle pandekager, og så laver lige noget toast og noget æg og sådan noget. Lige lidt ekstra i dag, for lige at fejre, at han bliver 18. Og så også, når han blev dansk statsborger i går, så skal han have lov at forkæles lidt. Vi har gået på efterskole sammen i 2 år. Vi gik der i 9. og 10. klasse sammen, hvor vi var bedste venner. Så i slutningen af vores andet år, her i juni måned, der fandt vi sammen. Så vi har været sammen lidt over et halvt år nu. Ikke? Man kan virkelig mærke, at her på det seneste, hvor han er kommet op på senioren deroppe, så er der sket rigtig meget med ham mentalt. Så på den måde kan man i hvert fald mærke det. Han er lige et step foran nogle af dem på hans egen alder i hvert fald. Så der er jo ingen tvivl om, at han stadig er fjollet og er sådan nogle ting, men man kan mærke, at han tager det hele lidt mere seriøst i hvert fald. Men jeg ved ikke, vil du med ind? Fordi jeg vækker ham nu. I dag er det vores fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig, jo, med dejlig chokolade og kære til. Tillykke, mormus. Tillykke. Du er 18 år. Ja, det er du ikke. Stør med dig. Der er mormor, er du ikke? Ja. Lækker. Så synes jeg, du skal åbne. Skal jeg åbne? Ja, mig, jeg synes, jeg skal åbne. Okay. Det der, det er bare sådan en lille ting. Okay? Det er bare lige en ekstra ting, fordi jeg ville godt have, at du skulle trække noget op. Ej, tusind tak. David Beckham. Øj. Tusind tak. Det er så lidt. Hvad skal du overhovedet lave det? Det skal jeg hen til de der kommune, siger jeg. Nå, hvorfor? Det er, man skal søge. Nå, om pas. Skal du have hjælp? Ja, tak. Jeg tænkte, så godt du kan vise jo, ikke? At jeg er vundet op med 2 damer. Ligesom Ronaldinho og sådan noget. Hold jeg bliver gift med 2 damer. Ja, det er fint. Det gør du ikke. Der rammer jeg vundet op med 2 damer. Tak, for stopper du. På sin fødselsdag. Han er galt med dig. Det er for meget. Han er galt med dig. Det ser jo galt ud at vundet op med 2 damer. Ja. Yeah.
Hey, wow! Hvor han er efter, han er blevet dansk, så har han fået en kæde med vikingskib. Han har fået det på mesteren. Okay. Hold kæft, man. Jeg har aldrig set på en landsholdstrøje før, når man spiller den her kamp. Er det herinde, det der? Nej, det er helt nede i Holocaust. Jeg har aldrig været der. I Holocaust? Tror jeg altså ikke. Jo. Men hvem? Du ikke mand om den mand efter efterkampen? Nå, den der? Ja, den her. Åh, det er rigtigt, mand. Jeg har helt glemt det. Ja, så vi er i parken nu og skal ind og overraskende fansene med en ny kontrakt, så, og det glæder mig rigtig meget til. Det er noget, jeg altid gerne vil, og jeg vil gerne blive i klubben, og det er noget, det, sådan, det føler for mig, at det er det rigtige at blive i klubben og udvikle mig og få noget mere seniorfodbold. Så det betyder rigtig meget for mig, så er det også min yndlingsklub, siden jeg var lille. Det er ting, der bare går hurtigt for en, så det er bare noget, jeg er rigtig glad for, at det kan ske så hurtigt for mig som 18 år, så det betyder meget. Skal jeg ind? Ja. Og så prøver vi at se, hvad der sker, og så venter vi lidt. Og den næste nyhed har vi glædet os rigtig, rigtig meget til. Vi vil nemlig nu melde en, synes vi selv, ret stor nyhed ud. Og det er en forlængelse med en spiller, som vi er meget, meget glade for. Giv en stor hånd til Mohamed Darami! Yeah! Tillykke med din nye aftale. Tusind tak. Både til dig også. Hvad er det, der er baggrunden for, at du har valgt at forlænge din aftale? Fordi jeg føler, at jeg rigtig kan udvikle mig her. Og jeg føler, at jeg er det rigtige sted og omringer mange gode mennesker, gode holdkammerater, gode trænere og fyser osv. Så jeg er bare fedt mig glad for at være her. Du har nu på noget, der ligner en uges tid, er du fået dansk statsborgerskab. Du fyldte 18 år. Nu har du lavet en ny kontrakt med FCK. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, jeg starter godt ud i det nye år. Hvordan har det været for dig? Det har været en rigtig god uge, og der er sket en masse. Statsborger, fødselsdag, ny kontrakt, så jeg har været rigtig glad i hvert fald. Og du, Johan Lange, var oppe på senere tid og fortalte lidt om, at du jo er en af de spillere, der har spillet mest i en alder af jo kun lige 18 år. Hvordan synes du, din første tid på førsteholdet i FC København har været, siden du blev rykket op? Det er gået meget hurtigt med spilletid og med at være ung og komme op i en førsteholdsgruppe. Jeg føler, at alle har taget rigtig godt imod mig. Nu er jeg en ung dreng, så nu er jeg selv en stor dreng. Du har også allerede jo haft sådan en vis impact på holdet, man siger, du scorer blandt andet mod Riga. Både Ståle har vist, at han gerne vil starte ind med dig også i store kampe. Hvad har det betydet for din tid? Jamen, det har betydet rigting meget for mig, også at vise, at de kan stole på mig selvfølgelig. Og få skruet de vigtige kampe, hvor vi selvfølgelig også går videre mod Rika og også mod Esbjerg i pokalturneringen, så altid dejligt at kunne hjælpe holdet. Og der er nu styr på passet, der er styr på det der 18 års fødselsdag, der er styr på brillerne, kan jeg se, det kører også. Der er styr på kontrakter og så videre. Hvad er det næste skridt for dig, som du ser? Nok selvfølgelig at få spillet noget mere og gøre alt for at spille. Altså selvfølgelig som en siger herovre landsholdet, der er det næste. Og du er allerede forhåndsudtaget til landsholdssamling i marts. Vi ved ikke, hvad for et landshold det bliver nu. Hvad har det betydet for dig også at få den anerkendelse? Nej, det betyder rigtig meget. Det var selvfølgelig også en god overraskelse af Flemming. Og det er altid noget, jeg har drømt om. Og noget af det, jeg altid gerne vil, at være på landsholdet med de andre drenge, der er de bedste i Danmark, jo, så det er dejligt i hvert fald at få den forudsagelse. Det er sjovt, at lukke folk. Jeg skal grine, jo.
meget sikker. Tusind tak. Selv tak. Vi ses. Mo kan jo tillade sig med sit potentiale til selvfølgelig at drømme stort. Men en ting er jo drømme stort, noget andet er jo vejen derhen til. Han har spillet mange kampe i nogle alder for FC København, men jeg er sikker på, at potentialet til at spille en længere række som fast starter, som stamspiller, som mere bærende spiller, jamen de skridt er jo forhåbentlig det niveau, han er ved, at vi ser det første af nu her. Og det er jo det, som jeg håber jo, at vi kommer til at se i den kommende periode her. At han virkelig kommer ind og bliver stamspiller over længere tid.